God aften og velkommen til Sporten Kort, som i aften skal handle om ishockey. Ronny Larsen, 17-årig landsholdsspiller, ungdomslandsholdsspiller og stortalent i OB Ishockey, har nemlig pakket kufferten. Turen går til Canada på søndag. Men Ronny Larsen, her for et halvt års tid siden sagde du i TV Aalborg, at din store ambition var at komme til Sverige. Hvad er der sket der i mellemtiden? Ja, jeg ved ikke, hvad der skete. Her sommer så løb jeg ud i sandet med Sverige, og så fik jeg et tilbud fra Canada om at komme derover, og så har jeg sagt ja til at prøve derover og se, hvad det byder sig. Du har været kaldt til lektierne et par gange her i Sverige. Ja, men jeg fik ikke tid. Jeg skulle være til noget prøvetræning, men det var samtidig med, at der var VM, og så valgte jeg at tage med til VM i stedet for. Og så skal du til Canada og prøve. Hvordan foregår det i praksis? Ja, de første 14 dage, det er sådan, at der er en 30-40 dreng derovre, der skal prøve om at komme på holdet, og så får vi spille nogle kampe mod hinanden, og det skulle gerne gå godt for mig. Du håber på, at det ender med en kontrakt. Hvad betyder det i forhold til de vilkår, du har i OB Ishockey i dag? Hvad betyder det med en professionel kontrakt? Det betyder, at jeg kan træne 2-3 gange om dagen, og jeg får penge ud af flere, end jeg kan få hjemme i hvert fald. Og så er det muligvis et springbræt videre også? Ja, der er chancer. Hvad er ambitionen nu for dig? Det er at komme videre over i kanten, forhåbentlig indholdet. Men gerne ind i de andre ligaer derovre under. NHL, det er ligesom målet for alle unge ishockeyspillere i Danmark i hvert fald, eller måske i hele verden. Ja. Og du har fået chancen nu. Hvad med sproget, tror du, det bliver et problem? Kan du engelsk? Nej, jeg kan lidt, men nok de første 14 dage, 3 uger, det er det sværeste at lære nogle kinder. Lidt generet i starten at snakke med dem. Jeg har far med det over de første 14 dage, så det skal nok gå. Ronny, jeg ved, du kommer direkte fra skole og herop. Hvordan kommer det til at gå med din skolegang? Hvad sker der? Ja, jeg er for fri nu. Hvis jeg bliver derovre i år her, så er jeg sikker hjemmefra, at jeg kommer ind, når jeg kommer hjem igen på handelsskolen og fortsætter. Så kan du simpelthen starte op igen, som om der ikke var sket noget? Ja. Men du håber ikke på, at du kommer hjem allerede med det? Nej, jeg håber, jeg bliver derovre. Hvad med jeres hjemmepublikum? Tror du ikke, at du kommer til at savne stemningen i Aalborg Skøjtehal? Og nok ikke så meget af det, men nok mere vennerne. Ja, savne dem. Jeg ved, at du skal afsted på søndag, men i aften sker der noget helt specielt. Der skal I nemlig på is for første gang i Aalborg i år. Ja. Hvordan bliver det, tror du? Det bliver dejligt at komme ind, for is er clean, man skal afsted. Hvordan træner I her? I har trænet en måneds tid nu her. Hvordan foregår det så? Det er løbetræning og vægttræning. Og så i søndags var vi på is i Herning. Vi har lånt isen hernede i 3 timer. Så er vi bare løbe og vægttræne. Og du er aktiv herhjemme på isen lige ind til på søndag, du skal træne, og ja. Der er noget med, at man tager hul på nogle træningskampe nu også? Ja, vi starter lørdag hjemme, og der har jeg fået lov til at være med i. Du stiller op for OB alligevel, selvom ja. du dagen efter kommer til USA, eller til Canada. Ja. Godt. Tillykke med den chance, du har fået det. Det skal blive spændende at se, om du klarer den derovre. Ja, tak. Og det var så alt fra Sporten Kort i aften. På gensyn i morgen.